XML sitemaps har vi talt om. Nu gør vi det igen. Der er nogle systemer, som genererer dem automatisk. Der er nogle systemer, som gør det perfekt. For eksempel WordPress. I de fleste tilfælde. Men der er altså også nogle systemer, der ikke gør. Og det betyder, at jeg ret jævnligt render i XML sitemaps, hvor der er adresser i, som enten er døde, eller redirected, eller kanoniseret til en anden URL, altså med et canonical URL tag. Det er sådan noget, som gør Google virkelig gal i skralden. Fordi de siger, du sender til mig, kære Svend Bent, et XML sitemap og siger, det her, det er køreplanen til min hjemmeside. Og det lytter jeg efter. Og så kommer jeg ind og opdager, at her er en side, der ikke findes. Det skal jeg gøre måske mange gange i døgnet. Eller den er redirected, eller den er kanoniseret. Du spilder min tid, kære Svend Bent. Så sørg for, at alt, hvad der er i dit XML sitemap, det findes, det virker, og det sidder 100% i skabet. Det er hamrende vigtigt. Hvordan finder du ud af det? Ja, du kan manuelt gennemgå dit XML sitemap. Det er noget af en opgave. Du kan crawl dit site med Screaming Frog SEO Spider, eller du kan tage fat i en professionel SEO-konsulent og få tingene tjekket med jævne mellemrum. Jeg vil sige mindst en gang om måneden. Men husk det, det er faktisk ret vigtigt.